det sidste af mit fyrværkeri i år. For så har jeg et Nightstar Sirius batteri her med 71 skud. Og der er 959 gram krudt i til 198. Så har jeg de her sortimenter her. De koster 25 kroner stykket i S-krudt. Og så dem købte jeg 2 af, fordi at jeg har hørt, de skulle være meget gode. Og så har jeg købt et Rio batteri i Harald Nyborg. Ja, det koster kun en 50'er. Og så har jeg købt de her Power container, super hygge. Der har jeg været i fyre en af, de er ret gode. Der var 3 for 10 kroner. Så jeg kan lige prøve at kigge i det der Rio batteri, er der hvor står der, hvor mange gram der i? Der er 192 gram krudt i. Det er vel egentlig okay for et batteri til en 50'er. Så Sirius her. Kan I se 959 gram krudt i. Og ja, så det var egentlig det. Nu skal jeg ikke have mere fyrværkeri i år i hvert fald. Så altså det andet jeg har faktisk ikke særlig meget tilbage. Jeg har fået fyret en hel del af. Det er resterne af mit små krudt der, og så nogle raketter hernede og en bomberør. Og der, jeg har ikke særlig meget krudt tilbage. Så ja, men det var mit fyrværkeri. Så vi ses. Ha' et godt nytår. Hej.